Nice. Prøv lige at overveje det her, hvor hurtigt det går. Hvad så det alt sammen? Det er Kupitas her, og jeg er klar med en ny video. I dag skal vi simpelthen prøve at lave Hello. Nu. If you are here, it means you want to craft the best pickaxe in the land. But don't get your hopes up. It requires a lot of work, and honestly, I don't think you are up to it. Okay, det han sagde. So you can go away now. Okay, så det han sagde, det var, at vi simpelthen skal lave. Why are you still here? Vi skal lave den bedste pickaxe i spillet. Lad os bare sige det sådan. I said leave. Okay, vi skal åbenbart forlade det her. Han bliver hurtigt sur. Kan jeg godt mærke på det hele. Så lad os crafting recipe. Hvordan fungerer det altså? Okay, så måden vi gør det på, det er simpelthen. Åh, det er altså cool det her. Det vi gør sådan her, og så laver vi den her for enden. Så. OMG, you finally did it. Congrats. You have crafted the worst pickaxe in the land. I am so proud of you. This pickaxe can only break coal. And it's really slow. Oh, and it also kills you once you mine a block. Probably I should have mentioned that earlier. Super. Så det er simpelthen sådan, at vi dør, når det var, vi brugte den. Og så har vi super rare code. Don't drop this on a beacon beam. Lad os prøve at gøre det, selvom der står, vi ikke må, fordi. Wait. Why did you activate the coal dimension portal? Please don't. Ej, hvor er det irriterende, han skal snakke. Okay, lad os prøve at se, hvad der er i den her kiste herovre. Black magic portal block. Drop it on gray stair to change their orientation. Okay, lad os prøve at se. Den der. Fik vi den igen? Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, vi skal, men jeg eksperimenterer bare lidt. Man skulle måske have orienteret sig lidt mere. Men det her, det sådan ser ud til at give nogenlunde mening, selvom jeg ikke rigtig har styr på, hvad det er, vi egentlig skal. Der er ikke. Hvad er det her? Hvorfor er det her lige pludselig en blok? Nå, lad os prøve at starte. Så se. Super! Den fortsætter simpelthen bare, og jeg ved ikke rigtig, hvad den der, den skal til for. Sådan der, og så går den hen til den her, og så tænker jeg, at der sker et eller andet vildt og voldsomt, når det er, vi når derhen. Og lad os se. Okay, oh, så får. Here you are. Don't ever leave me again. It's dangerous out here. I'll bring you back home. Okay, så er vi tilbage simpelthen. Får vi så en ny crafting recipe? Det tænker jeg, vi gør. Så 3 stykker kul, og så 2 stykker fens. Sådan der. Den $10 pickaxe. Så det er simpelthen en pickaxe, der er $10 værd. Don't get your hopes up. Eller ikke få jeres forventninger for højt op. Den er stadig dårlig. Så det er selvfølgelig fedt nok. Hvad kan den her smadre? Den kan smadre iron. By the way, did you know that the coal pickaxe breaks blocks beneath you when you use it? Interesting stuff. Column D. Super. Det er fedt at vide. Nu har vi et stykke iron. Jeg tænker, vi prøver at smide den på en beacon, måske. Jeg ved det ikke. Jeg havde overset, at den her kan også blive brugt som brændstof. Så vi skal smelte det her iron. Det havde jeg lige overset. Så det lærer man af. Det lærer man af. Så nu har vi simpelthen et stykke iron, gætter jeg på. Og hvad kan vi så det? Så den må vi ikke droppe på en beacon beam. Så det er jo super, at vi nu ved det. Så det er en god idé at læse alt, hvad der står på med småt. Why can't you just stay here? Don't leave me again. Han kan virkelig ikke lide at blive forladt. PLZ. PLZ. Sigh. Okay, hvad står der her? Get items. Okay, kan vi få noget her gratis? 5 point. Nej. Okay. Der er en cooldown, og så dræber den, og så får vi point på den måde, eller hvad? Så den skal ligesom dræbe nogle ting, før vi får point. Okay, så der mister vi simpelthen. Men nu har vi 1 point, ser det ud til. Så han dræber ligesom over tid. Og så får vi point på den måde. Men han dør så også. Det er selvfølgelig ikke så fedt, at vores snemand han dør, men vi har 2 point. Som en cooldown, den kan vi så få ned til 10 sekunder. Ja, okay. Så kan vi opgradere noget her. Tænker vi tager den der som det første.
Og så få flere point, og så skal vi på den måde få sådan der, så kan vi få flere snemænd, og sådan der, så tænker jeg, at vi tager denne her, når vi har 5 point igen. Så vi kan få okay, de skal selvfølgelig heller ikke skyde hinanden, det er jo lidt fjollet. Kom så, spawn. Sådan der. Oh, vi kan købe sådan en her, så gør vi det. Hvad var det egentlig, vi købte? Lifetime. Okay, så kan man opgradere dem yderligere og sætte ud til. Okay. Vi har masser af point, så vi kan egentlig bare... Det kan godt være, at vi måske skal købe strength, sådan så at de bliver lidt stærkere. Så nu de... Nu, okay, så det skulle vi nok have gjort for som det første. Men det kan man jo altid komme bagefter og være klog på. Så nu kan vi... Nu kan vi spawne dem her hele tiden nærmest. Så det er jo lækkert. Sådan der, så de er alle sammen maxed out. Og så skal vi bare have den sidste derovre, som koster 50 point, ser det ud til. Og det er 50 point. Og hvis vi bare står her og klikker, så kommer der snemænd hele tiden. Og, eller ikke hele tiden vel, men med et sekunds mellemrum, og så bum, så er de klar til bare at give den gas. Give den skalle, som man siger. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt for mig at spawne flere. Jeg synes, vi har rigeligt snemænd nu. Kom så, giv mig point. Sådan der. Why are you even here? Sådan der, så har vi simpelthen muligheden for at lave et nyt våben, eller en ny pickaxe. Come back home. Sådan der, så er vi tilbage, og så kan vi simpelthen crafte den her pickaxe, som okay, den skal vi simpelthen have 3 gange sætte ud til. Så lad os gøre det på den her måde. What are you doing? It's forbidden to craft an iron pickaxe like that. Så smelter vi dem, tænker jeg. Men jeg ved ikke helt, hvorfor de skal smeltes, fordi det er vel allerede en ingot, men det er det så åbenbart ikke alligevel, fordi det er sådan en magic ingot. Og så får vi simpelthen burnt iron ingot. Spændende, så det bliver sådan en special pickaxe, kan man vist roligt sige, som vi ikke rigtig har set før. Sådan der. Kan man egentlig craft andet end pickaxes? Det kan man nok ikke, når det er det handler om. Men lad os da se, hvad vi kan få her. Sådan der, og hvor... Så har vi simpelthen en $100 pickaxe. Så lad os... Au. Anvils are made of iron. You are rich. Nå, lad os smide den her på beacon'en, og så åbne op for redstone-dimensionen. Måske. Eller rubin-dimensionen, eller jeg ved ikke. Det er vel en redstone-dimension. I am obviously not bluffing. Rubin. Okay. Ruby 1 point, falling point. Okay, så hvad skal vi her? Okay, så vi skal samle dem her. Og jeg tror ikke, vi må blive ramt, men samtidig så ved jeg ikke, om det har nogen betydning. Vi har 2 point, 3 point. Der er 2 herovre, vi lige kan samle op. Jeg ved ikke, om man mister liv, hvis man bliver ramt af de der, eller... Altså, som udgangspunkt, så lader vi selvfølgelig bare være. Men kunne vi købe noget derinde? Nu har vi... Nej, okay. Vi kan ikke komme ind igen. Jo, det kunne vi der. Yes. Kan vi komme... This dimension is broken. Ja, det må man da nok sige. Vi kan ikke komme ud igen. I need to get you out of there. Ja, tak. Luk mig ud. Få mig ud. Ja, tak. Så har vi simpelthen... magiske ruby og... Ruby Stacks. Super. Så skal... Lad os gætte, når vi crafter den her, så får vi at vide. Det må du ikke. Du skal i stedet have et ansigt. I won't even tell you what that pickaxe does. So that's what you get for leaving me. $1000 pickaxe, som kan mine emeralds, som så bliver skudt. Okay, død. Fedt. Hvad står der her? Så den her, der må vi heller ikke placere på en beacon, men lad os da bare gøre det, fordi vi kan. Ha. How are you going to leave now? Okay, det var sådan lidt forvirrende. Nå, men vi går her igennem, og så skal vi herind. Click to start. Jeg ved ikke rigtigt, om det er det her, vi skal, men jeg går ud fra, at det er det her, vi skal. Så lad os prøve. Okay, så vi skal simpelthen få det hele til at være grønt, for at vi kan vinde. Okay, det er meget godt, hvis man ligesom havde været klar over det fra starten, men det var jeg ikke, fordi jeg åbenbart ikke gad læse. Så lad os prøve. Sådan. I won't even see anything this time. Endelig. Det tog lidt længere tid, end jeg lige havde estimeret. Det var fordi, det var vist sig at være en rigtig, rigtig, rigtig dårlig idé at prøve på det der. Men hyggeligt, det var det da, bevares. Ja, men så er det simpelthen en Emerald Pickaxe. Lad os se. Det er simpelthen en $10,000 pickaxe. Thank you so much for the pickaxes. I am surprised you didn't figure it out yet.
All of the pickaxes you have crafted are useless alone. I just needed someone to retrieve items from all dimensions and craft these useless pickaxes for me, and I tricked you into doing it. That was so easy. And now I will finally obtain the best pickaxe of all, combining all the other ones you have made for me. Så han har simpelthen bare udnyttet os. Just gotta figure out how to craft this thing. Hang in there, I obviously didn't hide the pickaxes here anyway, so don't move. Vi skal simpelthen lave den her pickaxe, men jeg ved ikke lige helt, hvor tingene er henne. Herop, så er der sådan en lille ting, som man kan åbne. Og så er det, at alle de her elendige pickaxes, vi har lavet igennem tiden, de er her. Så nu skal vi simpelthen craft dem ind til en pickaxe. Så hvis der vi putter alle de dårlige i hjørnerne, og så putter... Yes, så... Og sådan der, og der. Så den her i midten, og så putter de dårlige pickaxes her i midten. Så får vi simpelthen en ultimativ pickaxe, som er en $100,000 pickaxe. Hello, this is an automated message sent to anyone that crafted the ultimate pickaxe. Your closest portal has been redirected to our location, the mining dimension. This dimension will completely activate your pickaxe and it will be a good and safe place to test it. Så nu er der simpelthen åbnet en special dimension for os, hvor vi skal prøve den her pickaxe. Nice. Prøv lige at overveje det her, hvor hurtigt det går. Det er dejligt. Sådan en pickaxe vil jeg gerne have i Minecraft. Oj, hvad er det her? Så får vi simpelthen alle de gode ting i spillet. Så ved I hvad, drenge og piger? Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne lide den, og hvis I kunne tænke jer at se flere special pickaxes eller lignende i en kommende video, smid det hjertens gerne som en kommentar på den her video. Smid også hjertens gerne videoen et like. Det sætter jeg rigtig, rigtig stor pris på. Men så er der ikke så meget andet end at sige, at vi ses igen i morgen til en ny video. Hej, hej. Der er et hjerte. Åh, hvor sødt.